Thomas Adamek fra Polen. Hvide shorts. Sorte grå shorts nærmere. Kontra Roberto Coelho fra Brasilien i de sorte shorts med de hvide striber. Adamek, en solid profil hos vores egen stald, Modern Sports & Events, kommer til denne fight med 23 sejre, 17 af dem etableret på knockout. Og denne ubesejrede fighter går ind mod en ganske solid modstander. Coelho har vundet 30, 22 af dem på knockout, i sin karriere tabt 10, men han er kun blevet stoppet 4 gange. Og kun 1 gang er han blevet regulært knockoutet af Andrade fra Reginaldo Andrade i Brasilien. Ellers har Jorge Davis i første omgang, og Jorge Castro i 6. omgang, og senest Lakatus i 7. omgang været i stand til at stoppe ham på teknisk knockout. Bortset fra det har han en ganske fornem karriere. Blandt andet var han for knap et års tid siden, lidt mere end et år, i Falconer Centeret i København i ringen med Mads Larsen og gik distancen på 8 runder. Her er han inde med Adamek, en fighter gearet med stil og også med punch. Thomas er et stort talent. Virkelig en stærk bokser, som har en rigtig god teknik. Også har lidt power. Meget spændende type. Bokser meget østeuropæisk, oprejst, arbejder med venstre jab, men er også bevægelig, arbejder flot med overkroppen, bevæger hovedet godt, og så har han altså en kontant og effektiv stil, jab, kryds. Så her. Der skulle det sætte nogle kombinationer sammen. Coelho, professionelt siden 93, 10 år i gamet. Veteran med nogle 40 fights. 33 år. Kommer fra Sao Paulo i Brasilien. Adamek, Polen. Født i Siwiec i Polen og er 26 år. Har været i gamet siden 99, relativt ny. Og her i ringhjørnet hans træner Andrew Dimitrov og John Rune. En af disse typer, der også driver rundt i fight-miljøet, er en fan, en vild elsker af boksning, er alle steder, hvor Modern Sports & Events har sine fighter i aktion, og han gør det kun af glæde for bare at være der, har stor forretning, har masser af penge, kan tidsmæssigt økonomisk tillade sig at følge sine inderste drifter, lyster, og det er for den mands vedkommende John Rune at rejse rundt og være de steder, hvor fighterne optræder. Han kan også lide at være med bag kulisserne bag scenen, en gennemført fan, og så hjælper han gerne til i ringhjørnerne, hvis der er behov. Adamek sætter Coelho under solid pres. Ja, varierer boksen godt, både højt og dybt.
Så en god venstre hug til kroppen. Og så arbejder han med elegance. Hele tiden giver han Coelho nye vinkler. Så han er svær at fange, ramme. Er aldrig stationært mål. Bruger hele ringens areal. Bevæger sig fremad og har et kolossalt stærkt overblik. Bliver sjældent, meget sjældent ramt. Og det sidste væsentlige, spiller ikke energi. Kikser næsten aldrig et stødgear. Nej, han har god præcision. Slår ikke mange huller i luften. Man bruger dermed ikke ret mange unødige kræfter. Perfekt time med højre. Ja, et kort øjeblik fanget ved tårnet, men beskytter sig effektivt. Og den højre kommer som et lange hug. Det er smukt varieret. Udmærket kombination fra Adamek. Sætter punktum på denne omgang. ¿Está bon? Está morto. Medio morto? Bom. Bom? Entonces podemos hacer un poquillo más. Si lo deja venir a él y mandar, nosotros nos pegamos una. Agua y tu vaselina. Yes. Og beskæringringerne på portugisisk er, at du lader ham Mapet. tillader ham for meget. Du lader ham presse dig baglæns i ringen, Bota. og du slår kun huller i luften selv. Está fazendo bem, mas não deixa venir a ele. Vai você a buscar a ele, tranquilo. Nu, sørg for at ændre på det. Okay. Lad være at Skal jeg bokse ind? gå baglæns hele tiden. Og prøv, om du kan forhindre ham i at styre kampen. 3. runde. Hvor er det præcist og flot. Sansa fornemmer og giver, at de holder før de er der. Ja, man skulle lige give lidt mere power i stødet, så de fik lidt mere effekt. Der skal lidt mere power i, for at slag har noget effekt. Pow, dobbelt hug, kæbe, krop. Og Coelho er jo ikke nogen helt ringe modstander. Nej, bestemt ikke. En meget rutineret fyr. Venstrens stemplet i ansigtet på Coelho.
No. Okay. Box. Cuello prøver næsten desperat at komme ind i kampen, og Senhøjer, der lige tampede ham der. Så er det desværre lidt for